Det er nu engang blevet fodbold-bingo-tid, men sidst der gjorde jeg det nemt for mig selv og formåede alligevel ikke at få bingo. Lidt skidt, ja, jeg ved det godt. Men der havde jeg trykket på no timer, og så i dag der prøver vi at trykke på den her timer-knap, og jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske. Og ja, der var også noget livligner sidst, og jeg kan ikke rigtig huske, hvad det var, de gjorde, men jeg tænker, vi giver et skud, trykker på timer, så er I vidne til mig stress, og så må vi se, om det går galt. Så der kan meget mere at sige, lad os komme i gang. Det her, det er vores board. Jeg ved ikke, hvad jeg får mest svært ved. Porto kan være tricky, måske også ender, hvis vi skal lidt langt tilbage, men vi prøver timer. Vi har en Kevin Prince-Boateng, som er fra Ghana. Så har vi Alexander Golovin, han er fra Rusland, har ikke vundet Champions League. Han har været god under EM, men jeg siger skip på den. Der har vi Steve Mandanda. Hvor i alverden skulle han have været henne? Franskmand, han har vel ikke stået nogen de steder. Jeg siger skip igen. Di Maria har vundet Champions League. Så lad os bare fyre ham ind her. Nelson Semedo har været i Barcelona. Florian Wirtz. Ja, de skal vel ikke være... Jeg tænker, at de skal passe ind under noget af det her. Det tror jeg altså ikke, de alle sammen har. Casemiro, han er selvfølgelig fra Brasilien. Så har vi Taremi, han er fra Porto. Det er der, vi fik den. Jobbe, han er dansker. Luca Toni. Tror ikke, han har været inder. Han har været Fiorentina. Bayern, mener jeg. Jeg siger altså skip på den. Chesney har været i Arsenal. Luis Diaz er fra Colombia. Verratti har spillet i PSG. Icardi er i Inter, eller har været i Inter, sorry. Han har selvfølgelig været i City, Vincent Kompany. Ikke vundet EM. Clichy har måske vundet. Nej, det tror jeg ikke. Nej. Gulashi, han er fra Ungarn. 10 tilbage. Joe Cole har været i West Ham. Edson Alvarez. Og GG. Jamie Vardy har ikke været VM topscorer, har ikke vundet EM. Det ved jeg ikke engang, hvem er. Jeg vil helst ikke rumme ud af det der wildcard der. Der står vi 20 spillere tilbage. Mukugu, har han under Klopp i Dortmund? Jeg tror det ikke. Kramaric, nej. Rivaldo, jeg tager et sats. Det har han ikke. Julian Brandt. Jeg prøver. Det har han heller ikke. Eder Militao. Szoboszlai. Han har heldigvis. Okay, Arnautovic. Nej, det ser ikke godt. Harry Kane. Han har været topscorer. Du har sjovt nok ikke. Vi skal have en europæer. Roberto Firmino har ikke vundet EM. Virgil van Dijk har ikke vundet EM. 7 spillere tilbage. Jack Grealish. Bentner. I wish, man. Chiesa. Han var i truppen. Thank God. Jeg var sådan... Jo, jeg var ret sikker på, at jeg så ham. Men han var i truppen. Så vi klarede det. Let's go. Vi fik bingo i 37. Det er... både historisk, og jeg ved faktisk ikke, hvor godt det er, men vi tager det. Normalt, der kan man ikke spille mere end én gang, så jeg er faktisk lidt spændt på, hvad der kommer til at ske nu. Fordi jeg har prøvet at lytte til jer og gå i det der incognito hold. Okay, det gik ikke helt efter planen, fordi I kan godt se, jeg kan godt spille den én gang til, men jeg kan ikke få en ny frem, så det er jo lidt lige meget. Jeg kan jo ikke spille den samme igen. Jeg håbede, der var et eller andet hack, til man bare kunne spille det ubegrænset. Det er jo lidt noget, man kun har sådan én om dagen. Men det var, okay, det var fint nok. Jeg er normalt ikke god under stress, men her var det faktisk fint nok. Er det så der, hvor vi egentlig bare går rundt og surfer rundt på hjemmesiden, for vi får bare en lille smule content? Den daglige Premier League quiz, hvad er det for noget? Og det med at gætte spilleren. Det der, hvor jeg sagde, jeg var sindssygt god sidst, og så er jeg virkelig ikke ret god. Så ja, vi skjuler den, og så finder vi ud af hurtigt, hvem det er. Ved at gå med Martin Ødegaard. Vi rammer. Absolut ikke noget. Det er dog et lavt nummer, så det gør det lidt bedre for os. Det er ikke midtbane. Han er over 25. Og nu skal vi gerne prøve en angriber, der er lidt ældre, men med et lavere nummer. Jamen, så kunne vi egentlig... Så er det mere oplagt at tage en forsvarsspiller. Er det ikke det? Ruben Dias er vel nærmest samme alder, hvis ikke yngre. Vi prøver Harry Maguire, så får vi i hvert fald godt op på alderen. Og det er stadig ældre, og det er lavere, men det er heller ikke en forsvarsspiller. Men kan det så være en målmand? Man kan se, Ederson har Ederson overhovedet et? Jeg tror, han har sådan 30 eller 31 eller sådan noget. Men jeg føler lidt, det skal være en målmand. Ældre målmand, vil jeg mærke. Men der er jo ikke nogen angriber, der har tallet 2, 3 eller 4. Undtagen Bentner i Wolfsburg, men det var simpelthen også for mærkeligt. Jeg ved ikke, om de altid bare tager top 5. Vi kan godt gå med Alisson, hvis vi bliver inde i top 5. Okay, vi rammer et-tallet. Ældre end 31. Brasilien er rigtig. Nej, målmand er rigtig. Okay, så vi har engang, så vi ved også, det ikke er Ederson. Men vi har tallet 1. Keeperen er ældre alligevel. Vi ved i hvert fald, det er jo ikke... jeg skulle til at sige, vi ved, det ikke er Arsenal. Det var jo egentlig grundet alderen, men det fik vi også bekræftet her. Vi ved også, det er ikke City. Jeg er i tvivl med Robert Sanchez. Jeg tror ikke, han er så gammel. Det vil overraske mig. Chelsea's princip med kun at købe de der midt-20'er der. Vicario heller ikke. Men ellers kigger på nogle af de sådan helt dårlige. Det er meget, jeg føler, det er nogle unge nogen. Hvis vi tænker England, eller jeg tror, Pope er ikke derop. Trafford er sjov nok heller ikke. Men nej, det er Jordan Pickford, det er heller ikke. Men det er der noget. Det er bare et tilfælde af, at det er en englænder. Det er det heller ikke.
Han er faktisk kun 29. Det er heller ikke en englænder. Åh, Maguire var jo englænder. Åh, det er okay. Dumt. Flot. Det havde slet ikke tænkt. Så spillede jeg lidt Pickford på den, kan man sige. Areola for eksempel. Altså, han er jo ikke 32. Det tror jeg simpelthen ikke på. Men det kan være, der gemmer sig en anden franskmand. Skal vi se. Det er heller ikke. Det er jo... Åh, det er Fabianski. Ah, der bliver vi reddet. Der bliver vi reddet. Luke, han er også en ældre herre. Han nærmer sig sådan snart 40, tror jeg. Sådan 38 eller sådan noget. Ja, 38-årig Lukas Fabianski. Ej, et tællet i West Ham. Og så skal vi vente 42 minutter, hvis vi har lyst til at spille en mere. Men det er okay, for vi har andre quizzer. Vi har, og det der var måske gæt en startopstilling. Hvad var det for en kamp? Det er City, der vinder 1-0 over United, ligesom de gjorde i går. Dog i 2014. Kan jeg huske den her? Ikke sådan rigtigt. Jeg synes aldrig, de der kampe, de endte 1-0. Men er det kun City startopstilling, eller hvad sker der? Jamen, hvis det er det, så lad os skrive Joe Hart, og så har vi så med ret dernede. Så kan vi hernede skrive, hvis det ikke er Company, der ligger herinde. Nå, nu passer det selvfølgeligvis bogstavsmæssigt. Godt nej. Fordi herinde er jeg lidt mere i tvivl, om vi er ude. Jeg vil jo have sagt Di Michaelis, men det indikerer bogstaverne, at det ikke helt er. Jeg tror ikke, det er sådan, du staver til Di Michaelis, men hvis... Åh, det æder med tæt på! Di Michaelas? Di Michaelis? Di Michaelas? Di Michaelis? Di Michaelas? Nej. Di Michaelis? Det er jo en af de to. Is. Det var det. Ja. Venstre bak. Kunne det være Gael Clichy? Det kunne det. Jeg tror... Nej, så er det Zabaleta. Mester 7 ud af 10. Every single time. Zabaleta. Sådan der. Så har vi Nasri. Det rimer. Nej. Det har vi simpelthen ikke. Men det er stadig noget med NA. Det er lige blevet meget godt om. Med et S i blandt også. What? Den venter jeg lige lidt med. Jeg ved ikke, om den er oplagt, men jeg blev bare så forvirret. 2014. Kunne De Bruyne? Nej, det kunne han ikke. Okay, så tager vi en... hvad med bare Toure? En god gammel læs jeg er selvfølgelig. Og på toppen har vi Aguero. Ja. Havde vi Barlo? Nej. Ikke fordi jeg rummer stadig sådan der, men bogstaverne gik stadig ikke helt op. Hvem er det her? Åh, prøv lige at vente. Burde der ikke være en Silva? Nej, det burde... Okay. Virkelig ikke nogen David Silva? Heller ikke? Nej, der er ikke plads. Vi har styr på de bagerste fem, og det her, det var jo heller ikke Silva. Det er NA. Det trigger mig virkelig. Med et S i blandt. Jeg har jo hele navnet. Åh, nu ved jeg det. Jesus Navas. Ah, ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Han blev jo også bak efterfølgende. Det er jo heller ikke nemt så. Kunne det her ude være... Nej, det kunne det ikke. Ikke nogen Sterling. Venstre kant City for 10 år siden. Ja, der var han også i Liverpool, så det havde heller ikke givet mening. Jeg tror egentlig bare gerne, jeg vil have nogle bogstaver ud. Men kunne det her så være Nasri? Nej. Det kan det heller ikke. Vi ved også bogstaverne. Heller ikke Silva. Imponerende nok faktisk. Heller ikke De Bruyne. Eller bare Brøgne. Kunne de finde på det? Nej, det kunne de heller ikke. Vi har et R, et N og et E. Synes ikke, det hjælper os ret meget. Fordi der, ja, det er det samme, jeg har herinde. Et R, et N og et D. Faktisk ikke noget. Jo, der var et E der. Den her op, den føler jeg virkelig, jeg burde have. Hvad med Jovetic? Det var det! Det var Steven Jovetic. Okay. Sygt nok. Jeg var ikke lige den første spiller, jeg havde tankerne, men jeg synes bare, tidsmæssigt, han var der. Er han så spiller? Sygt nok. Så mangler vi to. Jeg burde jo få dem. Det ved jeg ikke, hvad jeg burde, jeg synes. Fordi det er vel ikke Nigel... Altså, igen, så vil du ikke skrive det på den måde. Sådan De Jong. Men det er også længere tilbage. Så jeg tror bare, jeg tager et L. Det var Fernando. Ja, okay, den skulle vi nok lede lidt længe efter, fordi det, næste... Havde det været lidt længere, havde jeg måske gættet Fernandinho. Men det var bogstaverne så nok ikke helt til. Okay, så Fernando. Venstre kanten, der ved vi har noget R, noget N, noget E. Så det er i hvert fald ikke Sandy. Det er ikke Nasri. Det er ikke David Silva. Det er James Milner. Ja, okay. Han er også en forvirrende type. Han skifter klub hele tiden. Han har i hvert fald været i alle mulige klubber. Han har bare spillet lang tid. Og så spiller han jo alle pladser. Så han skulle spille venstre midt. Fair nok. Det selvfølgelig, det kunne han gøre. Vi prøver at lukke af på noget det her. Hvad er det for noget? Complete starting lineup with a random challenge. Ah, yngste lineup. Det var hvor vi gjorde det med højeste. Men prøv lige der. Vi kan godt gøre det her, right? Men sådan, nu for eksempel, så vil jeg tage Adeyemi. Så kan jeg smide ned på centerback. Eller hvad? Og det kan man ikke. Jeg smider på midtbanen. Se. Det synes jeg stadigvæk, det ødelægger det sådan lidt. Nå. Jean-Claude Todibo er fra Frankrig. En ung tysker. Hvad har vi? Han er alligevel 24. Men okay, hvor mange kunne jeg nævne for Nice? At jeg får 22 på Dortmund er måske ikke ideelt. Nå, vi har Musiala, vi har Wirtz. Kan vi finde noget, der er meget yngre? Jeg er ikke vildt stærk på det tyske, jeg kan godt mærke. Så jeg tror stadig, jeg går med... Kan jeg ikke hive en eller anden... Svæver der en eller anden sådan 17-årig marker, der fik debut for Bayern inde på midtbanen? Det navn hiver jeg ikke frem. Jeg er ikke engang 100% sikker på, at han faktisk er tysker. Går med Jamal Musiala, 21. Kroatien. Ja, der er jeg lost. Jeg har Luka Modric på sådan 56. Hvad fanden har de af unge spillere? Hvad har de af spillere generelt? Jeg går med Kramaric og satser ikke på, at han er meget mere end 25. Fuck, han er 32! Åh, Tjekkiet!
Bro, jeg kender ikke nogen spiller fra Tjekkiet. Netvet, altså. Hvem er fra Tjekkiet? Jeg føler bare, at vi kørte Bundesliga-tema. Dortmund, Musiala og Kramaric, det var... Yes, yeah. Og Tjekkiet, det er kun, de spiller kun dernede i Tyskland. Kan man skrive Netvet herude? Nej, det kan man ikke, fanden. Det kunne godt være. Kan jeg ikke lige nævne den eneste fodboldspiller fra Tjekkiet? Hvis jeg så en fodboldspiller og blev spurgt, hvor han var fra, og han var fra Tjekkiet, så kunne jeg godt. Men altså, der er jo bare fuld ud FIFA München. Det er da rigtigt. Suchek og sådan nogen. Jeg ved ikke hvorfor. Det gik slet ikke. Tjekkiet var slet ikke i mine tanker med Patrick Schick, som er Suchek og Sufal. Hiver jeg mange flere navne frem? Nej, det er godt nok begrænset. Jamen, hvis jeg skulle gætte, så var Patrick Schick jo nok den yngste der. Og han er alligevel 28, så... Ved du hvad, Gustav, du kan trods alt trække den lidt ned herude. Der er sikkert yngre, men 22, det er jo forsvarligt. Og så får vi lige Emery inde på midten. Okay, vi trækker den lidt ned lige nu. 17 år herinde. Bayern. Det nu havde været fedt, hvis jeg kunne ham der. Jeg ved, de har nogle unge spillere. Vi går med Thiel. Mathis Thiel. Hvor gammel er han? 19 eller sådan noget? 18. Det er fint nok. Italien, og vi er nede i defensiven. Well, hvis vi skal have en målmand på et eller andet tidspunkt, han er sikkert kun sådan 25. Donnarumma. Fransk. Saliba er ikke så gammel. Kan jeg nævne yngre? Det kunne jeg sikkert godt, men jeg føler allerede, Kramaric har gjort, at jeg ligesom har fejlet. Så vi går med Saliba og en ung. Kan far der meget Bundesliga. En ung centerback i Bundesligaen kunne til at være lige, eller ikke kunne til Upamecano være lige så gammel, 22 eller sådan noget. Ja, yeah. Jeg tænker ikke vi hiver vildt meget frem der. Eller gør jeg det? Har jeg noget knowledge lige? Nej, fordi selv dem fra Leverkusen, de har alligevel bare, de har lidt mere erfaring. Og det er det eneste hold jeg lidt har set spille fodbold inden for den nærmeste de sidste par måneder. Det er legit Leverkusen undtagen Bayern i Champions League. Så jeg går bare med Upamecano. 25. Jeg tror ham og Saliba, de er jo lige gamle. Average. Er jeg den eneste, der spiller det, eller hvad? Det ødelægger det også bare lidt, hvis jeg ikke har noget at måle mig med. Se, planen er superdraft. Og hvad sker der så? Most valuable. Okay, så det kan jeg godt. Det er too easy. Nej, ikke alt det der. Fordi så Immobiles alder trækker ham ned. De har solgt Milinkovic Savic. Jeg vil faktisk bare gerne se, hvad har Gustav i værdi? Den mand baller. Gustav Isak 12. Virkelig. Virkelig bare. Var det 12 mil? Så skulle jeg bare have gået Immobile-vejen. Hvad har Villarreal? Har de? Jamen igen, jeg tænker Parejo. Sygt gammel. Jeg har ikke andet. Jeg kan godt mærke, at jeg kommer til at fejle på det her. 4 mil. Sociedad. Supermendi. 50, det er alligevel fint nok ramt. Kan jeg gå med Williams? Nico. Baller. Så 50 igen. Milan. Må jeg godt gå med Leao, selvom han ikke er angriber? For det så tror jeg, vi er okay med. Det må vi godt. Super. Igen, jeg tænker jo først og fremmest, så tænker Emery grundet alderen, men det virkede ikke rigtigt med Isaksen. Kan jeg nævne flere spillere egentlig fra Villarreal? Det tror jeg ikke engang, jeg kan. Det er også underordnet. Det kunne også bare være altså sådan Marquinhos eller sådan noget. Skal vi prøve den? En gang til. Hvis han skal sælge, snakker vi jo 100 mil. Okay, det var da 60. Det er fint nok. Det er fint. Ender. De lukker ikke meget ind. Bastoni. 60. Okay, vi rammer. Fint nok. Der vil jeg gerne op i offensiven. Nede i defensiven, der har jeg ikke engang nogen navn, tror jeg. Hvad sker der, hvis jeg skriver Kvaratskhelia hernede? Det må jeg ikke. Okay. De har ændret lidt i det. Det er fair nok. Kan jeg virkelig ikke nævne en forsvarsspiller fra Napoli? Efter Koulibaly, han daffede, og Kim Min-jae daffede. Hvem fanden har jeg erstattet dem? Well, det kan faktisk være, at Kim Min-jae egentlig bare erstattede Koulibaly. Jeg ved ikke, om ham makkeren der. Er han der stadigvæk? Mario Rui. Til 5 mil, ved du hvad, det er fair. Saliba, det tror jeg lige til. Det er godt med Skies der. Bum, 75. City. Jeg bruger gammel, så jeg føler, jeg skal gå med Ederson. Men mindre det egentlig bare tæller forsvarsspiller med. Fordi så vil jeg hellere gå med Ruben Dias jo. Det må du jo godt, har jeg ligesom fundet ud af. Ja, okay, fint nok. Og på mål. Juve, hvad har de efterhånden på mål? Perin, er det ham, der står? Nej, det kan simpelthen ikke passe. Men igen, vi har klaret det så dårligt, så vi går med Perin. Jeg kan ikke huske, hvem deres første keeper det er. Og det er Chesney. Ej, ægget. Bro, jeg var sikker. Nå, hvorfor tænkte jeg Roma? Han er Chesney en Danmark guy. Nå, okay. Det havde jeg ikke kunne stave til lige meget med. Lad os nu bare være ærlig. Man kan sige, at jeg får så ikke så meget ud af det, fordi jeg ved ikke, hvad gennemsnittet er. Men jeg synes egentlig, som sagt, jeg var dårlig. Jeg var på rigtig, rigtig mange. At vi får 3 der under 10 mil. Har alligevel nogle okay beløber, så de var flinke nok med nogle af klubberne, de gav til mig. Men ja, måske ikke så heldig. Kan jeg lige bare blive ved med det her? Det kan jeg. Okay, men jeg må ikke lave det andet. Hvis jeg vil spille bingo, så skal jeg vente 22 minutter. Det er jo dumt lavet. Jeg må du bare spille bingo. Nå, men det er bare et tegn. Vi stopper her. Hvis I kunne lide videoen, smid en like, subscribe for mere af det her fodbold halløj. Play football games hedder siden bare. Der er en masse forskellige ting. Og det kunne da være fedt, hvis jeg kunne dedikere en hel video til det samme. Det er som om de ikke rigtig tillader det. Så, men I har tilladelse til at like og subscribe, hvis I ikke har gjort det. Så ses vi bare igen næste gang. Hej hej.